At unge bliver hængende i husrum i alt for lang tid, men man skal gerne brobygges videre til andre helt almindelige civilsamfundsfællesskaber. Og derfor så har vi for eksempel nogle rigtig gode samarbejder med sogne, og det er det, jeg lige vil fortælle lidt om nu. Fordi vi har oprettet en afdeling i Randers, som er sådan lidt speciel for os, og noget af det, som vi måske godt kunne tænke os her i dag og fortælle, at vi gerne vil have flere af. Det var nemlig sådan i Randers, at der havde man opbygget et rigtig godt samarbejde mellem folkekirke og kommune, og det var udspring af nogle konferencer, man havde holdt i Aarhus Stift, der hed Fælles Om. Og man skulle ligesom finde ud af, hvad kan vi så egentlig samarbejde om. Samtidig så var der en del sogne, som havde givet udtryk for, at man gerne ville noget mere for unge, og man gerne ville byde ind på denne her ensomhedsdagsorden. Og flere steder, der havde man også gjort sig nogle forsøg med at invitere ind til pizzaaften eller brætspilsfællesskaber eller andet i sognegårdene, men der var ikke rigtig været tilslutning. Det havde været svært at finde dem, man gerne ville have til at deltage. Vi begyndte så faktisk tilbage i 2019 at have nogle snakke med 2 provster fra Randers omkring, om vi kunne lave et eller andet sammen. Fordi man tænkte, vi må prøve at entrere med nogen, som har erfaring med at få fat i de unge, og som også kan det her med frivillig del. Det tog så cirka 3 år, inden vi havde en aftale på plads, som også indebar, at man fra provstiernes side fandt en mulighed for at kunne bidrage økonomisk til, at vi kunne sætte en afdeling i gang. Men den kom i gang, og det har vist sig at være et meget frugtbart samarbejde, hvor vi forener kommuner og kirker, og faktisk i dag har unge, der mødes i sognehuset om aktiviteter der. Så vi ser det som vores fælles diakonale tilbud for unge i Randers. Så vil jeg give ordet videre til Maria, som vil sige lidt mere omkring udfordringerne. Det er rigtigt. Som vi kunne høre på Marie, så